Hej og velkommen selv. Det er så fremtiden mig. Det her det er en video, som jeg lavede, hvor jeg sidder og snakker om, hvad vi skal lave i 2023. Men så blev tingene så ændret, fordi så kommer Christian lige pludselig og siger, hey, ville det ikke være fedt, hvis vi updatede serveren til 1.8? Så vil der komme nye ting, det vil blive nemmere. Med nogle få ting, som vi har virkelig haft nogle problemer med. Der er zombier, som der er spawnet mærkelige steder, og sådan noget, når vi har været nede og kæmpet mod zombier i den her dungeon-ting, som har været rigtig, rigtig irriterende. Det kommer til at blive nemmere nu. Problemet ligger så i, at alt det, som jeg havde planlagt med, at jeg ville bygge på en bjerg og bygge hus og alt muligt, det kommer ikke til at ske. Og det er jo selvfølgelig super, super trist over, fordi jeg er en person, som der planlægger. Og hvis der er nogen, som der kommer og siger, hey Kasper, det skal vi ikke, vi har noget andet. Så bliver jeg fuldstændig rasende sur og ked af det. Men jeg sidder og tænker på, at det her det kan godt blive sjovt og godt at skifte den her nye vision ud. Så ja, det er jo en server, som Patrick og Christian og jeg spiller på, og det er Christian, som der ejer serveren, og det er ham, som der bestemmer, hvem det er, som der kommer ind på serveren. Så jeg kan desværre ikke sige, hey, jeg tager alle mine følger med ind. Det kan jeg ikke. Jeg har faktisk siddet og planlagt med, at jeg gerne vil købe en server, hvor folk kan joine og hygge sig, men jeg ved ikke, hvad for nogle hjemmesider, jeg skal finde og bruge. Jeg har ikke forstand på det, men det håber jeg på, at jeg kan finde ud af i 2023. Så alt i alt, så var det bare det, jeg gerne ville sige. Videoen kommer til at stoppe nu, så I må have en rigtig, rigtig god jul og godt nytår. Der kommer selvfølgelig også en nytårsafslutning, som der kommer op her snart, inden 2023 kommer. Så ja, vi snakkes ved. Farvel.